Glædelig jul! I dag er der en dag til den 1. december, så derfor skal vi lave kalenderlys. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it. Er I klar på, i morgen er det den 1. december? Ja! Yeah! Det bliver så godt! Og hvad gør man den 1. december? Tænder hvad for lidt? Kalenderlys. Ja. Og vi har lavet, Zoe har faktisk lavet et helt klassisk kalenderlys. Men vi vil også lave et mere børnesikkert kalenderlys, som man kan designe hele december rundt. Så vi har faktisk lavet to udgaver. Vi har lavet et i Duplo. Og det er normalt Lego. Men nu vil jeg vise jer, hvor enkelt I selv kan lave jeres eget kalenderlys. Til denne her aktivitet, der skal I bruge enten Duplo Lego klodser eller normale Lego klodser. I skal have noget, der kan være som bunden, og så kan I finde noget julepynt. Vi har fundet en gave, og en lille dreng, og en julemand, og et rensdyr. Her har vi fundet en julemand, og noget kran, og noget. Og så selvfølgelig noget, der kan være flammen. Og vi bruger denne her på Duploen, og den der på. Ja, og så bruger vi en whiteboard tus til at skrive tal med. Så er det egentlig bare i gang. Når lyset det skal bygges, så er det jo egentlig helt op til din egen fantasi. Her kan I se to forskellige udgaver. Haley bygger med de små klodser, og Zoe bygger med Duplo-klodserne. Til begge ting har vi jo valgt sådan en bundplade. Og til Haley så har hun så lige fået to ekstra små grønne plader, for ligesom lige at få centreret lyset på en eller anden måde. Og så er det jo egentlig bare at få lavet lyset, så hun er ved at finde alle tallene her til sit lys, for det skal stå i, ja, i orden. Og så bagefter så skrives der tal på. Det viser vi her lige om lidt. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like. Jeg synes, at det er ret fedt, at man kan lave sit eget kalenderlys. Nu skal du bare ikke vente dig. Som er helt ufarligt og ganske sikkert for børn. Husk, der er skrevet på herfra. Så det man gør, nu siger vi det ved den 2. december. Nu skal jeg også selvfølgelig være på, for nu skal jeg tage noget. Men så tager man simpelthen bare den øverste klods af. Hver dag fjerner man den øverste klods. Og så tager man flammen, som jo selvfølgelig ikke brænder. Og så er der videre. Og så er der en dag mindre i december. Hvor jeg meget hot. Okay. Og så til sidst er der kun den sidste tilbage. Tilbage. Og det er jo det. Lego-klodser kan godt gå i stykker, når det er et højt tårn. Men det er helt sikkert i forhold til, at det ikke er farligt i hvert fald. Var det sjovt at lave sit eget kalenderlys? Ja. Ja, det synes jeg faktisk var ret sjovt. Og er det fedt, at I kunne lave dem som julet og ligesom I ville have det? Ja. Og mor, jeg gik og fik at gøre det her. Tak og genuen. Det kan godt gøre. Jeg kan ikke far bakke har meget hov. Ret meget sjov, ja. Og en god måde også at øve tal på. Men tak fordi I så med. Giv os lige en ordentlig like. Et julelike, lige præcis. Og abonner også dit juleabonneringsknap. Klik. Og så ses næste gang. Peace.